Hernández. Hey, Dave, Jesus Christus, stay. Hurrah, hurrah, hurrah. Hun sikker sig en gave for, som hun ønsker sig i år, med dejlig chokolade og kager til. Godmorgen. Godmorgen, skat. Og til fødselsdagen. Tillykke. Hey, godmorgen. Skal du puste kagen? Skal du puste igen? Kom. Ja, skal du puste kagen? Kom nu. Kom og pust. Er du solen? Ja, men der er kage til den. Åh, jeg skal puste, puste, puste. Hey, ja. Erik, skal du være? Ja, det var godt. Der er nu igen. Hey, ja. Et øjeblik. Send dig igen. Skal du... Ej, kan du stoppe nu? Så tager vi det der. Kan puste.